jeg kan tydeligt se det på mig. På om han overvejer bare at skubbe mig direkte ud over. Det kan være, han tror, jeg er FK måske. <laughs> Godt. Ja, ja, han gjorde det. <laughs> Man vidste det. <laughs> det var sandt og oh, du er så kynisk og ond. Nå, nej, det var ikke, overhovedet ikke det, der skulle ske jo. Jeg skulle ud og sige velkommen til den her episode. af er inde fra Ponto-serveren en helt ny episode. Og grund til at stå her uden foran øh, mit hus, det er egentlig fordi, at det er det, vi skal ind og bygge på i dag. For Værsinger, han spurgte mig her den anden dag, om han godt måtte komme på besøg i mit hus og gå rundt og udforske herinde. Og jeg var sådan lidt, øh, jo, det må du da godt. Og så var han sådan, men jeg vil gerne recorde det, og så var jeg sådan lidt, jamen det er overhovedet ikke klar til at blive recordet. Eller, det må han så selvfølgelig godt, men jeg tænkte bare, sådan selve huset er jo ikke rigtig færdigt endnu. eller min base er ikke rigtig færdig. Men jeg tænker, at vi i dag skal prøve at gøre det så færdigt som overhovedet muligt, for det lyder så som om, at han vil komme på besøg. Og hvis han kommer på besøg, så nytter det jo ikke rigtig noget, at jeg har sådan nogle midlertidige løsninger, som Redstone Torches, der holder en dør åben hele tiden, og... Herinde ved labyrinten, der er også lidt en lappeløsning med at, ja lige pt, der kan man bare hoppe op på toppen, det er jo heller ikke rigtig meningen. Og herinde, øh, herinde, det her rum herinde er helt blokket af, fordi jeg var lidt bange for, at folk ikke skulle dø, inden det var, at jeg fik sat et system op, hvor der var, fik samlet deres ting op. Og ja, der ved parkourbanen, hvis der han kommer helt vejen igennem labyrinten, så falder man jo bare ned ad noget vand til en vej, der ikke fører til noget. Så alle de her lysender skal vi altså prøve at se, om vi kan binde sammen i dag og få fikset den her base. Og så har jeg også en idé til, hvad det er, vi skal bygge på den anden side af både quizzen og parkourbanen. Og der var I behjælpelige til at komme med nogle små idéer. Så øh, det er perfekt. Jeg var dog lige fat i nogle blokke, og så kan vi stille og roligt komme i gang. Og lad os takle problemerne en af gangen. Og vi kan starte med det her med, hvad det er vi gør, hvis folk rent var i, i min base. Hvilket det gør de nok, hvis det er, at de træder herind. Hvad gør vi så med deres ting? Fordi vi skal jo helst af en eller anden måde, hvor der vi sørger for, at deres ting kommer tilbage igen, uden at ja, vi mister nogle ting. Ja. Og jeg har lidt en plan om, at vi skal have en kiste enten øh, inde i det rum her til at starte med, så enten herinde. Måske bare lige foran her, men så kan det kun være en enkelt kiste, ikke? For at det ser pænt ud, eller så skal det være sådan to single kister. Øh, for der skal være så lidt med plads. Eller så skal vi bygge et rum herinde, så det første rum i den her øh, vej herude, det kommer til at være sådan et øh, dødsrum. Så hvis der er du død, så ligger dine ting herinde et eller andet sted. Og så kan vi placere de flere kister. Og jeg tror måske, det er det, vi kommer til at gøre. Men vi skal stadig have en måde at samle tingene op øh, herindefra Og øh, vi eksperimenterede lidt med det for et par episoder siden Og jeg tror at det vi kommer til at bruge det er hopper minecarts Så hvis det, vi gør sådan der og placerer det hernede Så øh, skulle de her hopper minecarts meget gerne kunne samle ting op igennem bloks Så de her to bloks hvor der er, man kommer til at dø på Hvis det er, at vi dropper et eller andet ind nu hmm, skal vi bare lige prøve at tage mit jern. Åh oh nu, nu vil han sove. Ja, ja. Så skubber han mig ud over, og så vil han have mig til at sove bagefter. Sådan er grip. Sådan er grip simpelthen. Nå, men lad os prøve at se med det her jern. Og der, vi kan, hvis der vi dropper det, ja, så, så falder det ned igennem, ikke? Og lidt lige, lige meget om det kommer til at ligge på plate det kommer ikke til at gøre nogen forskel, for det sender ikke noget redstone ned til hoppermindkartsene. Så alt hvad der kommer til at ligge herinde, det runder ned igennem. Dog ikke det, der ligger på den her blok. Men om at døren kommer til at være lukket. Men jeg kan godt vi måske bare lige for en sikkerheds skyld lige skal placere endnu en hopper minecart, sådan så der at vi har tre herinde. Øh, sådan så vi samler op på den her blok, den her blok og den her blok. Og så skal vi lige eksperimentere her senere, om øh, items, der godt kan eksplodere, øh, eksplodere ud til siden. Sådan så de øops, ikke lander på nogle af de blokke her. Øh, ja, eventuelt så skal vi måske lige have bygget lidt mere rundt om dem. Altså, det er langt fra perfekt, men det kan godt fungere det her. Så vi har de tre minecarts, jeg placerede lige før, og så har vi, det går bare direkte ud til en dropper hernede. Og så er det meningen, at dropperen skal skyde items ned i den her vandstrøm, og et godt stykke dernede af. Og jeg har ikke lige bygget det helt færdigt endnu. Øh, men der er to problemer lige pt. Problem nummer et, tror jeg ikke er et særligt stort problem. Øh, fordi hvis der der rører items ned i den her vandstrøm, så er jeg lidt bange for, at hvis en chunk bliver unloadet, at itemet måske godt kan sidde stok under den her trapdoor hernede. Sådan så det at kommer til at ligge på iset, og så betyder det selvfølgelig, at det er de spawner. Men jeg tror ikke, det er det største problem i hele verden, fordi som I kan se, hvis der er en item, der bliver skudt igennem den her vandstrøm, så er der altså rimelig god fart på. Altså det er noget meget længere, end, end bare ind under den blok der, ikke? Så I kan se, selv hvis der er den bare kommer ind med, med sådan lidt momentum, så bliver den altså skudt tilbage forholdsvis hurtigt. Ja, så sidder den selvfølgelig stok derinde, ikke? Men I, I ser, hvad jeg mener. Lige snart, da det rører ned i vandet, så bliver det bare tyder af sted. Så jeg tror ikke, det er det største problem i hele verden. Hvad der dog er, er et lidt større problem, det er hastigheden på den, fordi det er ikke bare instant, at tingene bliver flyttet herfra og derover. Fordi lige så snart, da vi smider det ind i den her øh, dropper, så øh, tager det et stykke tid for den at skyde alle items ud i vandstrømmen. Nu kommer jeg sikkert til at samle nogle af dem op. Men øh, det tager et stykke tid for dem at lige skyde ud her. Og det er ikke et problem, hvis der du kun har en stack på dig, fordi så tager det ikke særlig lang tid. Men hvis der, du nu dør med et helt inventory fyldt med alt muligt mærkeligt, som jeg har på mig lige nu. Så kommer det altså til at tage i hvert fald et par minutter, hvor der du skal stå og vente hen i den anden ende på at alle dine items kommer frem. Men jeg har lidt tænkt over det, og jeg tror ikke, der er nogen måde at fikse det på. Fordi øh, mit første bud på det, det kunne være, at vi øh, puttede hver af de her hopper-minecarts til at øh, pege det ind i en dropper. Sådan, så vi havde tre droppers, der skulle ud på samme tidspunkt. Men øh, det, er, det, det er heller ikke helt godt, fordi øh, for det første, så tror jeg, at mange af tingene bliver samlet i bare... Ja, den ene minecart kommer nok til at samle væsentligt flere ting end de andre minecarts Og for det andet, så her i den anden ende, der skal vi jo have en eller anden form for elevator Og jeg tør ikke bruge en item elevator med øh, med glas Så jeg bliver nødt til at bruge en med redstone Og det betyder selvfølgelig, at det kun er ja, hastigheden af en dropper Så selvom der, vi har tre droppers dernede, så kommer vi kun til at have en dropper herhen Eller ja, sådan den fart af en dropper Så hmm, det kommer ikke til at fungere særlig godt til gengæld så kan vi snakke om noget endnu bedre Fordi vi skal tage en vigtig beslutning nu Og I skal hjælpe mig med at tage den Fordi i det rum vi kommer til at bygge derinde Jeg har besluttet mig for at vi skal have et rum herinde hvor der er der kister Og det er herinde hvor der man går ind og samler sine ting hvis der man er død Der skal vi have en eller anden form for design på gulvet Og I skal nu hjælpe mig Skal det være det første design det her Alle sammen har noget med dødning at gøre Men skal det være det første design Design nummer 1, forholdsvis simpelt, ikke særlig stort Ja, ikke helt dum Design nummer 2 Lidt større, faktisk meget større Det fylder meget mere Det har også bare det der skod, Men så har det til gengæld også nogle, øh, sådan nogle små bones herude i siden hmm. Eller skal det være design nummer 3 Den minder en lille smule om design nummer 1 Den er bare en lille smule større Sådan så det ligner lidt mere en kranje Og så ser øjnene også en lille smule mere onde ud Og så er det faktisk den eneste af dem der rent faktisk har en næse Gå op og stem Oppe til højre Lige nu Oh, og bare lige for at jeg lige kan få svaret på et spørgsmål måske her i, i forkøbet, inden det, er, at det kommer ned i kommentarerne på videoen. Så grunden til at jeg ikke rigtig bruger hoppers, selvom da vi har en masse jern fra Ironfarmen, så er det fordi det kommer til at skabe en del lag. Og jeg havde nok brugt hoppers, hvis det var at jeg havde bygget basen langt væk fra byen. Men eftersom alle de andre også har baser derude, så vil jeg ikke rigtig have det her område til at lagge. Så jeg har brugt så få hoppers som overhovedet muligt. Plus at hvis der er lave vi laver andre dødsfælder, som vi måske kommer til rundt omkring i basen, så vil jeg gerne have muligheden for at jeg bare kan linke Øh, den her vandstrøm op til de andre vandstrømme Hvis det giver mening Sådan, Så vi ikke skal bruge altså 1000 hoppers I, øh, ja, i sidste ende når der er basen er færdig Men vi bare kommer til at have Måske 5 øh, af dem her Stående rundt omkring i basen Og så en vandstrøm som linker sammen til det samme sted Ja yeah, ja yeah. Så det er det er planen Men der får jeg lige at vide i min øresnegl at af stemmerne er blevet talt op Og oh, det er et overraskende resultat En jordskred sejr Til intet mindre end Trummevivel Nummer 3. woo! I var alle vilde med den. Næsten 100% af jer gik ind og stemte på den her. Så det er, det er selvfølgelig den, vi kommer til at bruge som guld. Så øh, jeg skal lige have ryddet de andre to op. Og så kan jeg gå i gang med at bygge den hende, Og lige få lavet et rum under omkring den. Placeret nogle kister. Og øh, så kan jeg lige få linket det til vores vandstrøm hende, så, øh, ja. så kan vi nok teste det her lige om lidt. Så skal jeg nok lægge krop til. Og så kan jeg gå ind og prøve at se, hvad der sker, hvis der er dør. Så har jeg fået bygget vores lille dødsrum, eller hvad det er, vi kommer til at kalde det. Og oh, vi kan nu gå ind og kigge på det, og jeg har også fået sat alt Redstone op, så vi kan faktisk godt teste vores øh, lille ting her lige om lidt. Øh, men vi kommer ind nu, og så kan vi se at der er noget orange, fordi det var den anden farve jeg lige valgte at bruge her. Og så kommer man ellers ind til rummet, hvor vi har øh, dødningehovedet hernede i, øh, på jorden. Og så har vi ellers noget sort og hvidt og øh, noget obsidian. Og det her det er faktisk en charning table, fordi der kan komme lys ned igennem, så det er bare for at loftet skal være lidt lyst. Og øh, ja, det her det er sådan mere eller mindre designet. Og så er det meningen, at vi har en vej herover, hvor der vi så skal bygge videre til et eller andet rum ved siden af. Og det ligner, at vi har en vej herover, men vi kan faktisk ikke rigtig bygge noget i den her retning, fordi lige herude ved siden af, der har vi noget redstone og indgang og sådan noget. Så det kommer bare til at ligne. Der kan være en hemmelig vej, og så er der måske nogen, der tror, at de skal gå og lede efter et eller andet, for der skal være en hemmelig vej i den vej, men der er rent faktisk ikke noget. Herover er der dog noget, og der har vi de kister, hvor det er, man, hvis der er man dør, så får man sine ting igen i de her kister, og I kan se, at jeg har testet en lille smule med det. Og lad os da bare gå ud og kigge på redstone, for jeg har lavet et par ændringer. Og oh, lad os lige se, om vi kan sove. Nej, det kan vi ikke nu. Jeg skal lige have sovet, inden jeg dør, for ellers så skal jeg bevæge mig hele vejen fra sporene her tilbage, uden noget gear. Det har jeg ikke lyst til, for det er svært at komme op, i min base uden vinger. men jeg har lavet vandstrøm, der går herover. Den går nu hele vejen herhen, ind til en item elevator. Og vi har faktisk sådan, så der, vi har to inputs hernede. Så jeg har en hopper chain, der går øh, her og der og der og der og ind i den. Og den anden hopper her, den går bare direkte ind i den. Så det er bare hvis at man har så mange forskellige ting på sig. Altså mere end fem forskellige ting på sig, hvilket det har man jo nok. Øh, så bliver det samlet op af mere end en hopper. Sådan så det er, at ikke kommer til at dekere de sporene. Så øh, det fungerer ret godt. Og så den her form for elevator har jeg ikke rigtig lavet før, men den er sindssygt hurtig. Så den, den fungerer så altså også rigtig godt. Det eneste der rigtig er rigtig bottleneck lige nu, det er når tingene kommer her op, og så skal videre i den her hopper chain, så går den en lille smule langsommere. Men den elevator fungerer meget hurtigere end hopper ellers gør. I kan prøve at se, hvis der vi placerer øh, 31 items i hver af dem her, øh, så kommer der som to forskellige inputs, og øh, så rører det her ind, og det bliver bare altså tyret op igennem den. Det går, det går sindssygt hurtigt, når der man bruger de her observers. Så det er ret lækkert. Og så kan I se, så kommer det så til at ligge heroppe, og det kommer så lige til at tage et stykke tid, før det er det så rører ind i hoppersne og ned til gisterne Men jeg tror ikke, der er nogen måde at lave to sådan outputs på. Det kunne altså være så fedt, hvis det var, at vi kunne have sådan to forskellige hopper chains, men det tror jeg ikke, vi kan. Så skulle vi lave to forskellige elevatorer, men ja, det ved jeg ikke rigtig. Men også fordi, det, der øh, det der er så smart ved den, der er, fordi den tigger så mange gange, at den den transporterer et item hurtigere end hopper, så den kan nå at følge med, så får den også klikket ekstra gange, når den er, er, ved at være færdig, så der sidder ikke nogen items overhovedet fast i vores elevator. Så den fungerer også ret godt, fordi hvis det var, at man nu har en... Øh... det er normalt ikke så stort problem med de her elevators, hvis det er en farm eller sådan noget. Hvis der man nu har en pickaxe på sig, og det er lige præcis at det her item, der sidder fast i elevatoren, så er det jo ret nederen. Så, øh... så det her design, det fungerer flawless. Og jeg fandt også ud af, at jeg godt kunne gøre den her over en lille smule hurtigere ved at gøre nogle af det samme. Så i stedet for at have en comparator clock, så har vi nu øh, lidt på samme vis en comparator gået her. Og så har vi en comparator clock herover, hvor der ikke er nogen repeater i, hvilket selvfølgelig gør den en del hurtigere. Og det skyder også items ned hurtigere, så hvis der vi putter en stack derind, så... Jeg ved ikke om I kan se det, men det går i hvert fald en del hurtigere end det gjorde før. Så øh, nu bliver det også bare tyret derned af. Og så er der som sagt to hoppers til at samle det op. Og så rører det ind igennem den elevator. Og der går det også ret flyvende og så kommer det ja, så til at gå herop og ned i kisterne. Yes! <laughs> ja, men lad os, lad os prøve at øh, få testet det, så jeg skal lige se, om jeg kan få sovet, og så prøver jeg at placere en masse forskellige ting i mit inventory, øh, sådan, så det bliver ret nemt at se, og øh, ja, så er der ikke andet at gøre end at lade mig dø. Og så inden jeg lige opfører mig selv, så er det måske en meget god idé lige at bruge nogle af de her levels, fordi 41 levels er trods alt ikke særlig sjovt at dø med. Så lad os lige reparere den her skål, der alligevel ikke rigtig har mending på. Og så er vi nede på level 8. Det kan vi godt tåle at miste, især når vi har en og med farm. Men lad os prøve at gå ind. Nu har jeg lige taget mit arm af, bare sådan, så det går en lille smule hurtigere. Men det her er, hvad jeg har i mit inventory, og det skulle også meget gerne være det, der kommer til at ligge ned i kisterne. Nu jeg er jeg ret sikker på, at jeg har tømt dem alle sammen. Jeg tømte også alt den, hvor det nok højst sandsynligt kommer til at ligge ned i. Så vi har, øh, vi har noget sten, vi har redstone, vi har øh, lilypads, vi har det forskellige her. Så har vi mit armor, øh, plusvinger, plus vi har min mad, vi har mine raketter, og vi har mine tools. Så alt det her skulle meget gerne være derhen. Og hvis det ikke er det, så er det lidt et problem. Men det håber jeg selvfølgelig også der. Øh, fik jeg såret? I... Ja, det gjorde jeg før, men... Ja, okay, det går ud fra, at jeg gjorde før. Gjorde jeg ikke det? Jeg mener, jeg gjorde det i det klip lige før. Nu kan jeg selvfølgelig ikke lige huske det. Men vi kommer herind, og øh, det betyder selvfølgelig, at man skal til at dø. Og jeg ved ikke, hvordan vi fik øh, trådt væk fra pressureplater til at starte med. Det var ret magisk. Men vi så fik det i hvert fald. Vi spawner herude. Og oh, så er det egentlig bare at vente og se, om mine items kommer til at lande ind i den her kiste. Så skulle de meget gerne eller andre kister er tomme. Så øh, nu er det bare håb, at det virker. Uh, ah, yeah. ja, uh, det er jo selvfølgelig lidt neder. <laughs> Alle mine ting er bare spredt ud over det hele. Oh god. Okay, et eller andet siger mig så, at ah, oh. ah, oh, det neder. Et eller andet siger man så, at når man dør, så er det som om, tænker, at tingene bare eksploderer ud fra ens chest, eller hvad? Altså ud fra ens bryst, og så er det bare, fordi jeg har blocks ind i hovedet, at de så eksploderer ud over det hele. Det kunne jeg jo selvfølgelig godt have testet, inden det var, jeg lavede alle det her elevatorstof og sådan noget. Um, ja, det er lige et midlertidigt problem. Nu skal jeg lige se, har jeg alt det, jeg skulle have med inventory? Jeg tror, jeg har blocks, jeg havde ikke nogen torches, jeg tror, jeg er Gucci. Okay. Øh, nej, det er, det er lidt nederen. Hvorfor? Pøh. Ja, det er selvfølgelig et problem. Okay, så lille ændring i planerne. Jeg har nu ændret, ja, metoden der, man dør på. Så i stedet for, at det som før var bloks, der var der stod ind i hjælp, så hvis der vi nu prøver at træde dig ind, og træde på pressureplatet, trækker der en blok til siden, og så bliver du ellers bare spammet med pile. Ja, yeah, ja. Yeah. Og så stør og jeg havde det samme på mig, som jeg havde før. Så nu bliver det spændende at se, om itemsene kommer herned. Og oh, den her gang så er det en del mere levende, ned, ikke? Vi kan godt lige... Uh... nej, det tror jeg ikke, jeg kan, uden at samle alle mulige ting op på vej derned. Men lad os lige for en sikkerheds skyld, lige sådan, så vi ikke mister alt andet. Jeg skal nok have placeret noget glas over, eller sådan noget, så der ikke falder mobs ned i og samler ting op. Ja, fordi det her, det var jeg stadig bange for. At der er nogle items, der bliver spyttet ud. Oh god. Hvorfor de? Og oh, ja, det spændende, han kommer ikke til at køre i al evighed. Jeg har lavet en timer hernede. Men jeg kan godt vise jer redstone noget lige om lidt. Jeg er stadig bare en lille smule skeptisk over, at items bare springer ud til alle mulige sider. Det synes jeg er lidt nederen. Okay, så jeg så lige optagelsen igennem, og jeg har prøvet at fikse de forskellige ting. Det allerførste, jeg lige gjorde, det var at ændre det her til Steam Pressure Page, fordi det gør det altså en del nemmere, når det er, at Entities ikke kommer til at påvirke ved dem. Fordi den eneste grund til, at den, den stadig stod og kørte, da der var, jeg kom tilbage, det var fordi, det åbenbart var nogle af pilene, der, jeg ved ikke, hvordan det var, de fik aktiveret det. Det så ikke rigtig ud, som om de var landet på det, men det var de åbenbart gjort, og så blev den ved med at køre. Så det, det er selvfølgelig lidt en fejl. Så nu prøver vi at komme med Pressure plates, og det, og det bør fikse øh, bare noget af det. Vi har dog stadig det problem med, at øh, der popper items ud til forskellige sider. Og jeg tror bare, det gælder om at placere så mange blokke som overhovedet muligt. Øh, det kan vi dog ikke gøre, uden at opdatere dem her. Uh, men jeg har lige placeret nogle blocks hernede, tror jeg er en god idé. Og så har jeg placeret nogle blocks her oppe i toppen. altså uh, så nu er det sådan en ordentlig kasse, man kan stort set ikke se, hvad der er hvad. Uh, men der er stort set blocks over det hele, bortset fra her, hvor der er redstone selvfølgelig. Der kan vi ikke rigtig lige proppe blocks. Uh, men her kan vi også godt have blocks. Og altså, hvis det her ikke er, hvis det ikke er nok blocks, det her. Ja, nu skal vi passe på, hvad det er, vi kommer til at gøre, for det er sådan noget af det redstone, der kommer til at blokke sammen. Men hvis det her ikke er nok blocks, altså så ved jeg, så ved jeg snart ikke, hvad der er nok blocks. Altså, hvis der er stadig popper items ud efter det der, så, jeg ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Så, så tror jeg, så bliver vi nødt til at dræbe folk på en anden måde. For så kan det ikke være inde i sådan et lille bitte rum der. Det fungerer nemlig ikke. Øh, men lad os prøve at se her. Hvis der I vil have en lille hurtig overgang af redstone, så kan der godt lige vise jer det. Øh, så vi har en, Det øh, lige snart når man træder på pressure plate derinde, så er der en lille øh, her, der kommer til at køre. Og den kommer til at give noget strøm i denne retning. Som uh, retractede den pisten der, sådan så at vi kan se uh, dispenseren derinde. Forhåbentlig så højreklikker folk ikke på dispenseren, ja, fordi der ikke er mere plads. Så jeg kunne ikke placere den et sted, hvor det var, de ikke kunne klikke. Så de kan i princippet højreklikke, prøve at tage alle pilene ud. Der er dog en del flere pile i systemet, end de kan nå til ud, tror jeg. Uh, Men det, det, den her linje gør, så går den også op på toppen. Her op uh, et eller andet sted der. Og så er der bare ligesom før en uh, comparator clock, der kommer til at køre uh, herop. Og uh, der er så en... Uh, Observer, og så sidder dispenseren dernede I den sted, og her er der så masser af pil Fordi her, i modsætning til sidst Der kommer vi rent faktisk til at bruge en masse pil her Vi kommer sikkert til at bruge En tre kvart stack, eller sådan noget, hver eneste gang der den kører Så det er jo ret mange pil ja um, yeah. Men jeg tror, mere eller mindre det, det, det sidste der lige er, det er at øh, når, øh, når den så er færdig igen Når itemsen er blevet drænet fra den her, så giver den en puls ud Her, øh, til vores øh, ja, Lille Pose Creator, tror jeg den hedder, eller sådan et eller andet, whatever. Og så er der bare en uh, Pulse extender her med Comparators, fordi jeg havde ikke lyst til at bygge en til dem der. Og det gør så bare at døren åbner. Så hvis der er, at folk ikke dør, de rent faktisk overlever derinde, så kan de komme ud af døren igen, sådan, så de ikke sidder forever stuck derinde. Det er, det er mere eller mindre det, der er planen. Okay, men lad os prøve at gå igen. Jeg har mere eller mindre det samme som før, bortset fra nogle ekstra blocks, noget redstone og et skjold. Fordi jeg vil gerne lige prøve at se, om uh, man kunne blokke pilene, men det kan vi prøve her næste gang. Nu prøver vi lige at gå ind med armor og se, om vi overhovedet dør, hvis der vi har armor på. Øh, så lad os se. Det tvivler jeg på. Det virker som om, der er ret mange pilene, der ikke rigtig rammer. Jeg tror, det er når der bliver skubbet tilbage der er, måske. Ja, okay. Der fik jeg altså lov til at overleve. Hmm, det kan godt være, vi skal have instant damage pile så, at det her ikke er nok i sig selv, fordi jeg ligner, der er pinsvind, så er der er ret mange af dem, der er ramt, men jeg tror bare lige så snart, at man har armor på, så mister man bare ikke så meget øh, liv. Men lad os lige prøve at dø. Bare lige, øh, det skal vi også lige teste, om items er splattet over det hele. Fordi ellers gider jeg ikke stå og lave en milliard instant damage pile. Lad os prøve at kigge. Så vi trækker os til siden. i har buddy. Og dør. Please, der er ikke nogen items, der er oven på toppen eller noget, eller andet dumt nu. Oh god. Ja, der er stadig ting, der er løst. Uh, der lå nogle masse ting på den blok her, men jeg ved ikke rigtig, hvad der skal være på den her blok, og hvorfor der ikke er nogen blok over. Så jeg tror måske godt, at vi kan blokke den af, og så prøve en gang mere. Jeg tror bare, øh, nu prøver jeg, jeg, prøver lige at fikse det, og så må jeg lige komme tilbage om en times tid, eller sådan noget, give en ordentlig update, fordi ellers så bliver det bare frem og tilbage med det her, og så bliver vi så ude en 8 år. Og jeg tror i forvejen ikke rigtig, vi når at bygge det, jeg gerne vil have lavet derover, fordi det her, det, det drager det af i langdrag altså. Ja, nu tror jeg i hvert fald, at jeg har fået styr på, hvad problemet er. Øh, men det er stadig en lille smule uheldigt, <laughs> fordi... Øh, okay, så det der sker, eller det jeg tror der sker til eller grunden til, at items ikke rigtig falder ned, det er fordi lige så snart, der vi trækker den der blok til siden, så er der også selvfølgelig mulighed for, at nogle items, der kan lande der på blokken. Så vi skal have gjort et eller andet, hvor, at når der vi trækker blokken til siden, så skal vi nok trække to blokke til siden. Men så skal jeg have ændret alt redstone derude, fordi det kan ikke passe, som det er lige nu. Øh, men det, jeg har lige at prøvet at gøre, det er at bare at fylde mit inventory op med så mange forskellige blokke som overhovedet muligt. Sådan så det at det skulle splatte ud over det hele, og så har jeg gjort det her en 3-4 gange. Øh, og det er først lige nu, at jeg opdagede, at nok kan der på lige nu. Så han, den første gang, så griner han var fordi jeg døde. Og så anden gang, så blev han, du hygger dig rigtigt. Og nu prøver vi bare lige at blive ved, og så vi om vi kan freak ham ud. Sådan, så han, han, tror, jeg er i fare, eller sådan et eller andet. Nå, men lad os prøve at se her. Hvis der vi dør en gang til, øh, og der skal ikke sådan super mange pile til. Jeg tror også, det er en meget god idé lige at få fjernet den her blok, for der er mange pile, der lander lige der. Så hvis der, vi kan gøre et eller andet trick der med at fjerne den, sådan, så der ikke lander nogen items der øh, eller eventuelt få placeret endnu en øh, hopper under den blok også. Så tror jeg, vi er mere eller godt. Men det fungerer nogenlunde det her. Æ, de gange, hvor jeg har testet det, har jeg mistet et eller to item. Hvilket... Det er jo ikke så meget, men det er stadig acceptabelt Fordi hvis nu en af de andre mister en af deres items Det vil jeg, altså det vil jeg ikke have på mig Hvis der de mister et eller andet item Eller et eller andet, der er meget værd Så er det ikke særlig sjovt Og jeg har set dig Du skal ikke komme herned i dødsrummet og springe mig i luften Uh, men vi kan se, der fik vi stort set alle items tilbage, sikkert. Måske ordentligt, vi fik alle sammen. Uh, lad os se. Nej, vi mangler et item. Altid et item. Jeg ved ikke, hvorfor det er det et eller to items, der vi mangler mindst gang. gang. Uh, men det ligger højst sandsynligt i en eller anden lille revne et eller et sted. Og jeg tror, det må være fordi, det er landet på den blok der. Uh, det var sådan min tese lige nu. Og hvis det ikke er rigtigt. Nej, det ligger dernede. Ja, det er måske også fordi den er landet derinde, og så har pisten gjort det eller andet dumt ved den. Jeg tror i hvert fald, jeg prøver lige at, at, ændre det her redstone helt masse og sådan noget, men ja. Må jeg lige indrømme lige nu, der har jeg lige fået nok af det her redstone. Så det bliver nok lige på et andet tidspunkt. Men jeg tror, det jeg gør, det er at flytte den her pisten ovenpå os, så den ikke bliver skubbet ind fra siden af. Det tror jeg kommer til at gøre en ret stor forskel, hvis der er, at vi kan få blokken heroppe flyttet sådan opad. Så, så tror jeg, det er bedre. Og så skal vi have den der den anden blok, som bloksene trods alt kan lande på, den skal vi også have væk. Og så skal vi have erstattet den med enten noget vand, eller noget... Et blok, hvor der er en hopper minecart under, eller et eller andet skal vi have gjort. Og så skal vi nok have ændret pinene, sådan, så det er med tip arrow, sådan, så det er, der er en eller anden potion effekt. Øh, eventuelt den der instant damage, sådan, så det rent faktisk giver noget skade. For det kunne se lige så snart, det var, jeg havde armor på, der gjorde det altså ikke særlig meget skade, det der. Ja. Yeah. Så det er nok der, hvor det er, det efterlader os lige pt. Yes. Oi, okay, bare lige hvis der er, der nogen, der sidder ude der lige nu, er nysgerrig over, hvad forskellen er på normale pine og instant damage pile. Så har jeg lige prøvet at lave lidt over en stack her. Uh, måden, der man laver dem på, er, at man laver nogle instant damage potions, gør dem til splash potions, og så bruger man det der dragon's breath, og så bruger man 8 pile og en af de potions til at lave ja, 8 af de pile, som så er tipped arrows. Yeah buddy. Så jeg har lavet lidt over en stack her, som er Instant Damage 2, og jeg har taget fuld armor på dog med protection, i stedet for protection protection, fordi det gør jeg normalt ikke rigtig rundt med. Men lad os prøve at se her, hvor mange piger der skal til for en os fordi vi har testet det en gang før. der nakkede vi dog ikke os selv, men vi testede bare lige, hvor meget en skadet. Og som jeg husker, det skader det næsten to hjerter, men jeg kan ikke huske, om det var med eller uden elytravinger i forhold til en chestplate. Så lad os lige prøve her med fuld nejmen armor på. Skyder selv okay, vi tager cirka halvandet hjerte eller sådan noget, ikke? Per gang. Så jeg tror, vi bare skal have en små 7-8 pile, og så er der måske nogle af dem, der ikke rammer Så Hvis vi skyder sådan 10 pile eller sådan noget, så Åh oh god, nu har jeg der rører i den der. Men så tror jeg, vi er, så tror jeg, vi er ret godt. Så tror jeg godt, vi kan nakke os selv. Eller nakke dem, der så træder der ind, ikke? Så mere mig selv. Øh, så jeg mangler lige at få styr på systemet derovre. Som jeg snakkede om lige før Men øh, ellers så tror jeg faktisk godt at vi kan få det til at lykkes Og øh, også bare sådan så man ikke skal stå og vente i en evighed, hvis det er man rent faktisk har, har gear på. Og vi kan lige prøve at teste, hvis det er det bare er med, med vingerne på i stedet for. Så er det 1, 2, 3, 4 og 5. Okay, det er slet ikke dårligt. Jeg ved ikke, hvor meget det er med protection på protection, jeg har ikke lige et fuldt sæt. men jeg kunne forestille mig, at det måske var en, ja, en 3-4 pile mere end, end det fulde diamond gear med uh, protection bare. Måske er det ordentligt købet mere eller mindre det samme, jeg ved faktisk ikke engang, hvor meget det beskytter mod de her pile. Men anyway, det fungerer, det fungerer nogenlunde. Så øh, det skal jeg nok lige få arbejdet videre med her til næste episode. Og øh, så kan det også godt være, at lige når jeg lavet slutningen færdig på det andet der off-cam. Og så kan vi kigge på det, øh, når der er, vi kommer tilbage. Fordi jeg har ikke super meget mere tid til at rekorde. Jeg ved ikke, om I kan høre det på min stemme. <går> Den er ristet. <går> jeg har jeg som sindssygt her de sidste par dage. Så... Øh, Ja, der er dog lige en sidste ting, jeg kunne tænke mig at lave, inden da vi slutter episoden af. Og det her noget med, med de her bannere at gøre, for jeg fik en forholdsvis, eller forholdsvis godt forslag her på seneste video. Og forslaget var, at man på hver af de her små øh, gates, der vi har her, der kunne man øh, præsentere det ved at lave sit eget banner. Hvilket det er ikke en dårlig idé. Jeg tror ikke, det er alle på Pondus, der har sit eget banner. Men øh, nu har jeg lige prøvet at lave bare lige et par forskellige her i forskellige farver. Og jeg regnede egentlig med, at jeg kun skulle have et banner per. Men jeg kan godt se, det kommer ikke rigtig til at gå særlig godt med dem her, som ligger øh, skævt. Fordi der kan man jo ikke, på, på, dem her, der kan man godt placere en i midten. Eller også kommer man til at være ovenover, eller hvad jeg. Ja, men det kan man jo ikke rigtigt på dem, som er sko herude. Fordi, well, det ser ikke særlig pænt ud, hvis det er diagonalt, så er det bare hænger ned der. Så der kan det godt være, at man enten skal have to, så man har en der og der, eller også kan man basere det øh, her uden på en der og der, eller på indersiden måske, så derinde. Øh, ved det ikke, man kan også godt have den stående foran måske, sådan der. Kommer man bare tonsen ud igennem sit banner. Jeg ved ikke, jeg er ikke helt sikker, men jeg synes bare, det var en meget god idé. Og øh, ja, det var så meningen, at jeg lige ville have prøvet at hænge dem op her og se, sådan, hvordan det kommer til at se ud. Men jeg har ikke rigtig lige nogen god placering til, hvor de skal stå. Øh, Værsinger skrev dog til mig her. Øh, jeg ja, faktisk var ikke så lang til siden. Skrev han til mig en øh, idé, han havde til, hvordan det var, at Renan skal se ud, når da vi skal bygge den. Og jeg tror ikke rigtig, der sker noget ved at afsløre det. Så det kan jeg vel godt sige. Øh, han ville gerne, eller hans idé var, at vi skulle lave ind imellem hver af de her... Øh, Pose, der skulle vi have øh, sådan en, en væg, selvfølgelig, og så skulle det være i et tema af et eller andet Minecraft-biome. Sådan så vi måske havde et netter, biome vi havde, eller så har vi et desert-biome, vi har et roofed forest-biome, forest-biome, andre biomes, yes, hele vejen rundt. Og jeg synes faktisk, det lyder, det lyder meget godt, fordi så får vi sådan lidt blandet, og der kommer lidt flere farver ind i arenaen. Det kunne jeg meget godt lide. Så øh, det kommer vi måske til at køre med. Ja, yeah, ja. Yeah hvis der I har et eller andet, en idé til et banner, eller et eller andet, jeg skal have lavet, I har set et fedt banner design, og I bare tænker, det der, det skal du bare køre med. Så må I, I må gerne sende mig nogle links til sådan en bannergenerator side, eller den Planet Minecraft side, hvor der er nogle banner eller sådan noget på. Og øh, så kan jeg tage en af dem. Ja, ja. Men jeg tror, det var alt for den episode. Inden det er, jeg er totalt flatliner, så vil jeg sige øh, mange tak, fordi du så meget på denne video. Vi fik ikke lavede helt alt det, jeg havde håbet på at lave, da det var, jeg startede videoen, for det tog lidt længere tid, og der var lidt problemer med, øhm... ja, det har jeg jo set, <laughs> med vores lille fælde af items, der bare bliver sprøjtet ud til alle sider. Men øhm... ja, vi skulle faktisk lave en helt om, så vi nu bruger pil. Yes. Nå. Jeg tror dog, at det er, det til det bedre, det vi har lavet, fordi det tog også sindssygt lang tid at stå og Og når der er vi lige for de der tip arrows ind med øh, potion-effekterne, så kan det blive rigtig godt. Og så skal jeg det bare lige at få lavet øh ja, yeah, får det sådan, at der ikke er ja, nogen items, der bliver mistet. Så bliver det rigtig godt. Men kan I have det rigtig godt, indtil næste gang vi ses. Farvel.